Hej, det er Don Falk fra Favn, der taler. Og jeg har for nylig delt nyheden om, at jeg har fået denne her meget særlige gave af min gamle ven og medmusikant Peter Birkedal Petersen, som i dag bor i San Diego. Og han har simpelthen selv bygget den her guitar til mig. Givet mig den i 50 års fødselsdagsgave. Og det er jo ret stort. Hvis man kender lidt til Bruce Springsteen, så ved man jo, at det her det er ligesom hans... den ligner i hvert fald meget hans foretrukne guitar. Men den her er ganske særlig, fordi at eftersom den er hjemmebygget, så har den fået... Så står der ikke Fender Telecaster på den, der står Falk Doncaster på den. Peter og jeg har kendt hinanden siden 1980, sådan cirka. Så vi har jo været gode venner langt inden, lang tid før vi overhovedet begyndte at spille musik sammen. Vi begyndte at spille musik sådan for alvor sammen i 88 har det vist været. Og dengang var vi ikke særlig gode, sjovt nok. Det var i gymnasietiden. Men vi lærte ligesom, hvordan man gør det her med at spille rockmusik på en scene sammen, kan man sige. Og Peter var også med i et af de bands, som jeg spillede i sammen med Pau. Så Pau og jeg, som jo i dag udgør Favn, har faktisk spillet i bands sammen med Peter på et tidspunkt i midt-90'erne. Og senere har Peter også medvirket på Favn-indspillinger. Han er med på flere af numrene på det album, der hedder Kys din ar. Han spiller med på sangen Per Gynt, hvor vi tog udgangspunkt i en idé, som er Peters. Så den sang har han haft stor indflydelse på. Den vil ikke eksistere uden ham. Han spiller også guitar på sangen Genfærd, og det nummer, der hedder Farvel til verden. Så det album har han sat sit præg på. Og nu har han altså bygget mig en... Doncaster, jeg synes, det fortjener et rockalbum. Skrevet på den her guitar. Og derfor så har jeg tænkt mig at dokumentere det, og det starter jo med, at jeg skriver sangen, og det starter også med, at jeg indspiller demoer af sangen. Så det vil jeg gøre lidt undervejs. Jeg tror, jeg vil opkalde serien her efter guitaren, Doncaster, så det bliver Doncaster-serien. Og den kommer til at køre over et stykke tid. Der vil komme en video i ny og næ i serien, som vil dokumentere, hvor langt jeg nu er. Lige nu er jeg jo ikke så langt. Jeg er i gang med en sang, som ikke engang har en titel endnu. Den har noget, der begynder at ligne et arrangement. Den har en melodi, som jeg vil nynne for jer derude. Den er kun på vej til at blive noget, man kunne kalde for en sang. Efterhånden som de her demoer bliver færdige, så ryger de i banken, så at sige, og så vil Pau og jeg på et tidspunkt gå videre med dem. Indtil videre har jeg programmeret nogle trommer på computeren for at give en idé om, hvor det her nummer kunne ende henne. Så der er indspillet noget guitar og programmeret nogle trommer, og det vil jeg så spille til, og så du derude kan få en idé om, hvad det her er for noget. På et tidspunkt så har jeg tænkt mig, at når vi engang rykker i studiet og begynder at indspille alle de her sange, så får du derude selvfølgelig også lov til at være en flue på væggen i studiet, og få lov til at overvære de samtaler, Pau og jeg har, om hvordan det her nummer skal takles, og følge med i indspillingen af selve nummerne. Det ligger nok et stykke ud i fremtiden, før vi når dertil, fordi lige nu har Pau og jeg faktisk næsten to plader liggende, som er klar til at blive sendt ud. Nej, det er de ikke, men der er indspillet numre til to plader, og så skal de jo så mixes og masters, så alt det der tager noget tid. Men nu er jeg i hvert fald give en smagsprøve på den første sang her, som ikke har en titel endnu.
så må du skrive i kommentarfeltet, hvad du synes. Det var det. Stay tuned for næste Doncaster special.